Aske Produkt veldig godt fornøyde med å ha inngått et samarbeid med varmestua. Og det helt i tråd med vår visjon. Vi viser vei, vi glade, pålitelige og dyktige, og vi sørger for at de gode råvarer og de produktene oss ikke selv, de gleder og metter andre på slutten av en arbeidsdag. Og det oss i Aske Produkt veldig glad for å ha fått det. Og gleder oss til samarbeidet fremover. Altså, vi utrolig glade for samarbejdet med Aske Produkt. Det betyder, at vi har mulighed for at servere kaker og brød, når vi har kveldsåbent her. På varmestue der har vi haft stængt om aftenen i de første 30 år. Men nu har vi begyndt at have åbent 2,5 timer hver aften, fordi vældig mange også utrolig ensomme. Der ikke så mange steder at gå, når butikkerne lukket rundt omkring i Asker. Og der varmestue et oplagt sted at gå hen. Og der vi kan servere brød og kaker for de mennesker, det virkelig et stort gode. Samtidig med så mange af de ting bliver kastet, hvis det ikke bliver brugt her. Og i Asker, som et rigt samfund, der tror vi alle har nok til at ud og købe ting. Men der vældig mange iblandt os, som ikke har de muligheder. Derfor vores samarbejde med Aske Produkt utrolig flot.